I dag skal vi slå et slag for skadeforebyggende træning. Vi får alt for mange idrætsskader i Danmark i løbet af et år. Omkring 30.000 i hvert fald bliver registreret. Og en tredjedel af dem skyldes fodbold. En fjerdedel af alle fodboldskader sker faktisk hos børn i alderen mellem 10 og 14 år. Det er altså vigtigt, at vi har fokus på det her allerede helt fra starten i fodboldkarrieren, så at vi kan undgå det her skader. De fleste skader, som forekommer, er jo skader på leddene i benen, det vil sige fod, knæ og hofte. Og det er jo som oftest forstyrninger af de her led, som er problemet. Aller oftest, hvor man kommer i kontakt med en modspiller. Derfor er det vigtigt at have styrket muskulaturen omkring de her led, så man lidt bedre kan stå imod den ydre påvirkning, som kommer. Så styrketræning er en vigtig del af skadeforebyggende træning. Derudover så er det vigtigt med en god opvarmning, og man kan sagtens lægge en del skadeforebyggende øvelser ind i opvarmningen. Opvarmningen er jo med til at gøre os klar rent fysisk, men også rent mentalt. Gør kroppen klar til, at nu skal man lige lave en fysisk aktivitet. Derfor er opvarmning et must, og kan man flette nogle skadeforebyggende øvelser ind der, så vil vi kunne reducere antal idrætsskader.